I dag skal vi kigge på mange af de gakkede afgifter, der findes i et supermarked, og der er faktisk utrolig mange. Prøv at kigge med. Prøv at tage sådan en pakke Sondolli fryselis. Det er der ikke afgift på, men prøv at følge med her, fordi det kan vi hurtigt sørge for, at der kommer. Hvis jeg tager den her fryselis og putter hernede i køleren, så kommer der faktisk afgift på under efter et par timer, fordi det afgørende er nemlig, om du køber den i frossen tilstand eller i optøet tilstand. Det er det, der afgør, om der kommer afgift på. Det samme gør sig faktisk gældende, at hvis du tager en liter saftevand og putter i en køler, ja, så kommer der isafgift på, hvor der meget smart ikke er afgift på den, hvis du køber den i optøet tilstand. Der er afgift på alkoholen i sådan en flaske vin her. Det giver mening, fordi alkohol er noget af det, vi skal drikke mindre af. Der, hvor det bliver skørt, er, at hvis du har sådan en flaske her, så er der 3 bars tryk ved 20 grader, det siger lovgivningen, ja, så skal der en tillægsafgift på. Det betyder, at der er afgift på luftboblerne i den her flaske. Det er lige meget, om der er alkohol i eller ej. Fordi der, hvor det bliver ekstra skørt, er, at et flertal i Folketinget har netop besluttet, at hvis der er sådan en champagneprop-lignende lukkeordning på, ja, så skal der den her tillægsafgift på. Så selv en flaske alkoholfri børnechampagne får nu afgift på luftboblerne i den. Hver nat kører der rigtig mange lastbiler ned til grænsebutikkerne, for at vi danskere efterfølgende kan koble en trailer på vores bil, for at køre ned og hente de samme øl tilbage igen. Det er næsten blevet en folkesport for os danskere, men de penge kunne lige så godt blive lagt i danske butikker i stedet for. Det ville være lidt smartere, også for miljøet. Hvad der ikke kan forklares, kan ikke få svars. Derfor vil vi i Dansk Folkeparti have fjernet mange af de gakkede afgifter, som vi har set eksempler på herinde i dag. Det skal være billigere at være dansker, og ikke mindst kunne det være til at kunne forstå, hvorfor vi betaler den skat, vi gør. Og det gør man altså ikke med det her gakkede afgiftssystem, så det skal vi have ryddet op i.